Trafikfilm, det kender de fleste af os til. Vi har ikke brugt vinduesviskeren i et stykke tid, så er vi ude at køre, og så begynder det at regne, man bruger sine visker, og så er der en fedtet hinde på forruden. Jeg synes, jeg har prøvet rigtig mange produkter af. Det har ikke virket, nu har jeg endelig fundet noget, der virker. Det man gør, det er, at man tager et brev, som ligger nede i pakken her. Det putter man i sin forstøversprøjte og fylder op med vand. Efterfølgende, så sprøjter man sin forrude ind. Og så tager man den her lille klods, som følger med i kassen. Kører ganske forsigtigt frem og tilbage. Slutter man af med en tør klud. Og nu er trafikfilmen altså væk. Var der nu nogle ting fra birketræer, saft fra andre træer eller harpiks på forruden, så var det også væk. I den her tid er der rigtig meget syreregn. Syreregn, det er små partikler, som er oppe i luften, der går i forbindelse med vanddråberne, når det begynder at regne, og ligger sig som en hinde på vores forrude. Det er med til at skabe den her trafikfilm. Det fjerner det altså også.